Peter Pan, that's what they call me. Promise that you never be. Hvad så YouTube, velkommen til en ny episode. I dag der sidder jeg inde på TikTok SMP. Og der skal jeg random se lige hej. Hvad hedder det? Ja, jeg er simpelthen joinet TikTok SMP igen. Og der er lige nogle små ting jeg skal fortælle. Der er kommet en ny leder af TikTok SMP. Lucky, han har flyttet. Han har smuttet fra SMP. Han har joinet en der hedder Kronos SMP. Kronos CHRONOS. Jeg tror det er sådan Kronos SMP, ja. Og så har de lavet en afstemning. Jeg var ikke inde på det tidspunkt, men så har de lavet en afstemning om hvem der skulle være den nye leder. Det er simpelthen blevet Cloxy eller Super Cookie. Jeg ved ikke hvad vi kalder dem. Så ja, jeg har været inde i lidt over en time. Og jeg har skaffet lidt ressourcer her og der. Og så lige ligger det her. Jeg har fundet 10 dias. Jeg har fundet rent faktisk 5 dias lige før. Ikke så lang tid siden, og så fik jeg lige lidt ting af, nogle af membersne. Så det jeg skal, det er, at jeg skal ned og skaffe noget obsidian. Og så får vi også, skal vi også tage lidt. Vi skal snakke om, hvorfor jeg har været meget. Altså jeg ikke har lagt nogen videoer op her de seneste, seneste 4 dage. Det er på grund af, at jeg har ikke haft særlig meget lyst til at optage lige her på det seneste. Det er bedre. Og ja, så fik jeg også lige noget armor. Det lå i sådan nogle random keys derude. Så lå der lidt armor. Jeg gad ikke at tage noget med nu. Der lå noget jern, men det tror jeg ikke, jeg må tage. Det her, det var bare noget, der lå. Det var for sådan nogle skeletter og sådan noget. Så det tog jeg bare. Det var vel Lex. Altså hvis den rette indehaver, som jeg ikke ved, hvem er, på grund af, at det lå en key sådan 400 blocks den der vej. Ikke så tæt på spawnen, alligevel et stykke væk, men andre. Her fandt jeg dias, der fandt jeg 5. I kan se 1, 2, 3, 4, 5. Og så miner jeg herover, jeg ved hvorfor har jeg mine den her. Nå, der skulle lige redstone. Jeg tror der var redstone her eller et eller andet nu. Så var der noget. Jeg var ved at skide bukserne der, mand. Så hvis jeg tænker bare at jeg begynder med at mine. This good stuff. Det tager længere tid end jeg huskede. Og det skal vi bare have sådan, I don't know, men jeg tror jeg skruer lidt ned på videomængden der kommer her. På grund af jeg overgår ikke at optage en video per dag eller noget. Eller så skal jeg optage en masse episoder, og så skal jeg have dem på lager og sådan noget. Jeg føler bare ikke at jeg skal lægge så mange videoer op. Jeg synes bare ikke at det er lige mig. Så jeg ved ikke om jeg mister det obsidian. Okay. Okay, det der. Hvis jeg lige kunne komme ind her. Jeg skal bare lige være sikker på at vandet det ikke lige kommer. Sådan. Jeg skal lige have noget mere obsidian på grund af. Jeg mener jeg skal have mindst 10. Jeg har 10 for for en netherportal, og jeg skal bruge en netherportal på grund af jeg bruger en del væk fra spawn, og så skal den sættes op sådan noget, sådan at jeg kan vise spawn. Jeg har en idé om hvor spawn er henne, men jeg har ikke kortsene. Så det er et lille problem. Klokken den er 1 lige nu, og det ser kun ud til det er mig der er på. Jeg har sgu haft en meget god start herinde. Jeg skal også op og have lavet en farm. Jeg tænker at jeg mest kommer til at bo ned under jorden i denne sæson. Jeg kommer ikke til at lave sådan en rigtig base med hus og sådan noget. Jeg kommer til at have et chest-system ned under jorden, og så bliver resten nok op over jorden. Jeg tror ikke jeg kommer til at lave et hus. Det føler jeg ikke for lige nu. Senere så kan jeg også lige gå op og vise jer, hvordan terrænet ser ud. Jeg bruger en spruce biome på grund af det er det bedste for mig lige nu. Der skal jeg selvfølgelig ikke gjort flat, men det gør jeg når jeg får en charme table. Det minder mig på at jeg skal have 4 obsidian, så jeg skal i virkeligheden have 18 obsidian, hvis jeg skal have. Jeg skal nok også komme her.
Det tager med lang tid. Altså, allerede nu kan jeg få lavet en enchantment table. Så det tænker jeg lige at gå op og gøre, og så... Ja. Ved du hvad, så er der lige det her. Jeg kan godt lige have maden hernede, og så bloksen der. Så blokken der, lige i midten. Det er godt lige tilstrækkeligt, så det er også lidt symmetrisk. Jeg har ikke noget læder, tror jeg, men der burde være nogle køer lige oppe. Jeg tjekker lige, hvor lang tid jeg har optaget. Boom. 5 minutter, det er ikke så lang tid. Vi kan godt lige optage en 10-15 minutters episode for, bare på grund af det, det er TikTok. I kender det jo. Hvis I er rigtig subscriber, så kender I det fra, da jeg havde 30 subscribers. Der var jeg også inde på... Der burde være nogle køer heroppe. Så var jeg også inde på SMP'en. Der havde 30 subs. Nu kan jeg ikke finde køerne. Genni. Der er jo det herovre. Det er mit læder. Jeg skal bruge det nemlig. Jeg har sugarcane, tror jeg. Jeg burde have noget sugarcane. Ja. Det er egentlig ikke det eneste. Og så skal vi bruge 2 dias. Så har jeg 5 dias. Det passer meget godt. Så går det ned af mine off-cam på et tidspunkt. Og no win, men det er lige meget. Og så skal vi nok lige have lavet bogen. Og jeg har 2 leder. Oh my fucking god. Så jeg kan lave 2 bøger. Wow. Bam. Boom. Så det var en enchantment table og noget lidt info. Det tror jeg, vi kalder den her video. Den kan bare lige stå der, så kan jeg enchant lidt. Hvis jeg har min lapis, så kunne jeg rent faktisk lige prøve at enchant min pickaxe, på grund af, når jeg er færdig med at skaffe alt det obsidian, så er nok ved at gå død. Så ja, jeg tænker, at vi miner lidt mere, og så går vi lige op, og så... Jeg ved det rent faktisk, vi skal skaffe noget træ, det skal vi. Det jeg tænker, det er, at det bliver sådan lidt middelalderagtigt gammelt noget, sådan midtevel, hvis I ved, hvad det er. Så bare lige kan komme forbi det her. Bang. Og så skal vi lige sådan der, bare lige sådan, at man kan komme over. Nu bliver det mørkt, jeg skal tage nogle tortus med. Ved du hvad, så tror jeg bare, vi fortsætter med at, mine obsidian. Hvis vi ligger sådan der. Det tager noget tid. Jeg ved hvad, jeg tror jeg klipper. Så har vi lige været nede og skaffe obsidian, og det var bare easy peasy. Det tog slet ikke små 6 minutter. Så ja, det var... Jeg tror ikke, jeg har nok obsidian. Det er lige meget. Jeg håber, at nogle af de andre medlemmer vil donere lidt. Jeg har sådan nogle saltede peanuts her, så dem tager jeg lige af. Der er sgu nok. Det er bare lækker. Det smager godt. Det jeg tænker heroppe, det bliver så bare lige flot en del ud. Og så får vi fjernet noget af det her. Så der bliver en del flot. Det var nok lige det flotste punkt, jeg kan finde. Fjerner det fleste træer. Og så kommer jeg til at lave sådan nogle stige rundt og sådan noget. Så ja. Jeg tænker rent faktisk, at jeg vil slutte episoden. Det bliver nok en, et små 10 minutters episode, I don't know. Så kan man også lige... ja, vi har fået guld her. Se, hvis vi gør sådan her. Og så kan jeg regne med, at så bliver det nok en del højere. Og så bliver det fjernet her. Træerne skal væk og sådan noget. Ikke?
Så jeg tror det vil blive godt. Jeg har ikke forstand på. Jeg kan ikke prøve at se. Men det jeg skal nu, det er, at jeg lige går ud og skaffer noget træ. Det har jeg brug for. Spruce det er nok noget af det flotteste, hvis man skal bygge sådan midt i vel, på grund af. Jeg kan ikke så godt lide, når folk bygger i oak. Det er ikke lige mig. Så får vi lige fjernet det der. Boom. Altså, når vi er for, det gode ved de her spruce-træer, det er, at de ikke har så mange blade. Kun nogle af dem. For eksempel de er enormt mange. Men det er trods alt meget nemmere at fælde, ligesom andre træer. Så jeg ved ikke, om I allerede kan forestille det, men når jeg får fjernet en del af alle de her træer, så så vil der være ret stille her, og så vil det være ret fladt. Det her træ, det fylder rigtig meget. Så, den der. Jeg tager bare lige de her main træer. Dem der er det store problem. Også på grund af, så har jeg jo noget træ, når jeg skal bruge det, ikke? Det er meget tit, hvor jeg i starten af en SMP, hvor jeg mangler træ, og så kan jeg jo lige så godt bare fjerne det nu, altså. Det var bare geni, så kan jeg kun vinde på det, ikke? Men nu begynder det stille og roligt at blive taget ned. Sådan der. Jeg tænker også lige at tage. Det her det er en af de høje. Jeg vidste det. Nu har kraftet mig også snart fået en del træ her. Så lidt over en stack. Jeg tror rent faktisk, at nu skal vi også skaffe noget jord. På grund af, at jeg skal flade det her ud. Så flader jeg det her ud. Heroppe. Så flader jeg det her ud. Lag for lag. Så rykker jeg det her herned. Og så sådan bliver det jævnet ud på samme tid. Sådan. Så ja. Når nu vi allerede er i gang, så kan vi lige så godt bare lave en lille farm. Bare sådan lige hurtigt få noget mad på grund af det. Altså, man kan ikke leve så meget. Altså, det kan ikke leve så lang tid ud af noget mutton. Så ja, jeg tror bare lige, vi gør sådan der. Boom. Og vi har nogle potatoes her, som jeg fik tidligere. Så dem... Jeg kommer nok mest til at leve af potatoes, men det er lige meget. Nu ved jeg godt, at jeg ikke har noget vand til den her farm, men det var også bare geni. Se her, man kan alligevel godt, jeg kan godt, få en del potatoes ud af det her. Nu burde det være nok til at fylde den her farm ud indtil videre. Så skal der, så tænker jeg, at den bliver sådan der. Og så skal der være vand der. Sådan. Jeg tænker, at det burde være fint nok lige indtil videre. Og så stiller jeg noget vand her, og så boom. Så godt, jeg havde rent faktisk jeg havde en spand på mig. Så godt, jeg har en spand på forhånden, ja. Som jeg overhovedet ikke fik brugt, men det er jo lige meget. Jeg burde være noget vand hernede. Jeg kan også lave en kyllingfarm her. De er jo allerede spærret inde, det kan ikke komme ud, eller mindre, der er en eller anden, der slår med røven. Og så, det er min lille hurtige farm. Og jeg tænker, at det var det for denne lille episode. Håber vi ses. Bye bye.